God aften og velkommen til endnu en udgave af Snakshow på Jysk. Måske er det sidste gang, vi får lejlighed til at sidde udenfor og optage Snakshow. I kan se, at vi har pakket os ind i tæpper og jakker og sådan noget, fordi nu er det jo altså efterår, og vi går mod vinter og så videre. Men vi trækker den så længe vi kan, fordi det er bare meget nemmere, når vi sidder udenfor. Men velkommen til, hvor vi skal vende stort og småt. Og vi har snakket om, at det første emne, vi lige vil vende, det er Naturnationalpark Fussingø. Vi skal jo lige huske, at det er jo ikke en nationalpark, ligesom Molsbjerg er. Det kommer vi lige ind på. Det hedder altså en naturnationalpark. Og den skal jo anlægges lige her i vores baghave, her tæt på Tonum, altså ude ved Fussingø, som I alle sammen kender. Og der er bølgerne jo gået lidt højt. Især går det jo meget på det her med de indhegnede dyr. Der skal jo være store græssende dyr i sådan en naturnationalpark. Og det er altså, vi snakker råvildt, vi snakker kronvildt og vi snakker stude. Og det kommer vi også lige ind på. Men allerførst vil jeg lige spørge mine kære paneldeltagere her. Lene, yeah. Straks over til dig. Hvad mener du om naturnationalpark Fussingø? Sådan hvad du nu kender til det. Jeg kender ikke forfærdeligt mig til, det må jeg så indrømme. Jeg har selvfølgelig hørt, at Danmark skal beriges med de der naturnationalparker, og det synes jeg er en god idé. Vi er jo et landbrugsland, og meget af vores land er jo dækket af landbrugsland og ja, af byer og af skove og sådan noget. Så synes jeg, det er jo dejligt, at der er nogle steder, hvor naturen får lov at være i fred. Ja. Hvor biodiversiteten får lov at blomstre. Ja. Og vi får det tæt på her jo, kan man sige, ikke? Vi får det i vores baghave, i Randers' baghave. Ja, der får vi en naturnationalpark. Og det er jo dejligt ja. For dem, der elsker at komme ud i naturen. Ja. Og noget af det, som kritikken også har gået på, skal jeg lige sige, inden Lotte, du kommer for lige lov til at komme ind om et øjeblik, det er jo det her med alle de mountainbikere, der bruger det derude, alle de løbere, der bruger det ud, alle dem, der bader, der er vinterbadeklub, og der er alle de ting der. Det, der ligger i det, det er, at der bliver akkurat den samme adgang til Naturnationalparken, og det er vigtigt at slå fast. Der bliver samme adgang, som der er i dag. Det vil sige, at der er ikke nogen, der ikke må komme i en naturnationalpark. Men Lotte, hvordan har du det med en naturnationalpark? Det ved jeg faktisk næsten ikke. Altså, det er jo rigtigt nok, at det er jo med at bevare et smukt område. Det er et fantastisk smukt og kuperet område, og det er fantastisk flot med slottet derude. Nu læste jeg bare lige et indlæg på Facebook, og det gik jo noget på. Ja, og så kommer der til at gå køer derude, og der bliver hejst store hegn op omkring det hele, og dyr er indhegnet og... Mm. Og jeg tænker lidt, at det eneste, jeg har imod det, det er faktisk det der med, jeg synes, jeg har et problem omkring de der dyr, der er frit. Altså et er dem, der er frit levende. Jeg har fået stå i fuldstændig den bare Guds grønne natur og møde en flok kronhjorte. Og det var fantastisk smukt syn. De kunne stikke af over markerne. Der hvor jeg har et problem, det er for eksempel sådan noget som, at jeg var kørt en gang til Kalø for at ville ud og se ruinen. Og jeg turde ikke gå derud på grund af den kæmpe flok af køer. Jeg turde ikke gå igennem den flok af køer, fordi jeg ved ikke, hvordan jeg læser køer. Jeg ved ikke, hvordan. Jeg ved, jeg har også prøvet at være oppe i Bramslev Bakker, og der stod der på skiltene, at man måtte ikke gå igennem mellem ko og kalv, og man måtte ikke gå imellem ty og ko og... Sådan noget, og jeg føler mig utryg. Jeg har også prøvet at have en vred vædder bagefter mig oppe i Bramslev, fordi jeg gik med min hund, og jeg synes lige pludselig, han så noget brøsig ud over, at han havde vist ikke lyst til, at der var hundebesøg lige netop den dag. Så jeg skyndte mig at komme lidt ud af den indhegning, jeg var landet i, og det synes jeg er synd, at hvis vi skal til at have sådan nogle store dyr, man går ind i og bliver lidt bange for, og er lidt utryg ved, og, fordi det er de færreste mennesker. Altså, jeg har aldrig arbejdet med køer. Og jeg har også hørt om en agarvet bondemand, som var blevet overfaldt af en ko, der lige pludselig blev mærkelig i hovedet, ligesom det kan jo ske for alle. Ja. Og der tænker jeg bare lidt, nogle gange så bryder jeg mig simpelthen ikke om, at vi sætter de store dyr ud. Og det synes jeg gør noget ved et område. Men der er jeg nødt til lige at, afbryde, og det er jo, jeg har jo været inde og læse om alle de retningslinjer og alle de ting, der er omkring den her naturnationalpark. Og der er jeg nødt til at fortælle jer, at der kommer ikke til at gå køer derude.
med kalve, som jo kan bise, og som kan være rigtig træls, hvis de netop har kalve. Der kommer heller ingen tyre til at gå derude, fordi de kan også være at have en lille smule truende adfærd. Der kommer til at gå stude, unge stude, gamle stude, goldkøer, det vil sige altså køer, som ikke kan få kalve. Der kommer til at gå 150 stude, der kommer til at gå 100 stykker kronvildt, og der kommer til at gå 35 rådyr. Og det, der er det, det som det er dimensioneret efter derude, det er, og nu skal jeg nok være med at blive for detaljeret om det, men det er, man hegner det her område på 800 og nogle hektar ind. Så siger man, hvor mange dyr kan tåle at gå på det her område, for at de netop kan, tage flugten, altså sådan en kronflok, krondyr, så, at de kan tage flugten, hvis der kommer nogen gående. Det har man beregnet sig frem til, så skal der ikke være mere end 100 krondyr, og så 150 stude. Det kan man styre. Når man starter det op derude, så starter man også med at sætte færre dyr ud, for at se, hvordan det hele det går. Og så vil jeg godt lige sige en anden ting, det er bekymringen omkring dyrenes velfærd. Der har jo været de forfærdelige sager ude i Naturpark Mols Bjerge. Det bliver således, at der bliver ført utrolig meget opsyn med dyrene derude. De bliver hele tiden overvåget, deres huld bliver gennemgået. Så snart der er et eller andet problem med, at de ikke har det huld, de skal have for at overleve, så kan det være, at de får en form for tilskudsfodring, men det er kun i yderste tilfælde. Ellers kan det være, at man åbner området yderligere, eller man fælder nogle træer, så de kan gå og spise af det. Man holder hele tiden øje med de dyr her. De er nøje overvåget. Så der kommer ikke til at ske det, som vi hører om i Nationalparken Mols Bjerge. Fordi man kan jo nok sige Nationalparken, ikke? Om vi havde også lige en flok bisonokser, som gik lidt for sig selv, ikke? Og lige pludselig opbyggede et problem i flokken, ikke? Med ernæringen. Men det var det var netop ernæringen, at de ikke kunne... Og der de kan man sige, som min gamle onkel siger, der har været landmand i hele hans liv, han siger, at når man hegner dyr inde, så kan det ikke overleve selv. Nej. Og der synes jeg jo bare, at vi skal i hvert fald ikke til at se sådan noget, som vi har set. Nej. Med heste, der går og er fuldstændig afmagret, og jeg synes også, det der at gå der og falde ud af koldt vand. Ja. Der må være nogen, der har taget ansvar. Ja. Og ellers det sker... så vil jeg gerne se de stude, der skal gå derude, om det er dem, der har taget beslutningen om den park der. Ja. Men jeg synes i hvert fald, at når man læser det her omkring dyrene, ja, det kan jeg godt høre. Ja. Der står her, principper for forvaltning af de udsatte dyr, og der er allerede der udsatte, altså de er jo ikke udsatte, vel, men de er sat ud, så det skal man lige huske, det er det, der ligger i det. Ikke? Naturstyrelsen sikrer, at der i Naturnationalparken føres et proaktivt tilsyn med besætningerne, og at der er de rette faglige kompetencer til at passe dyrene, herunder tilknyttet tilsynsførende dyrlæger, så der gennemføres løbende tilsyn og udarbejdes skriftlige dyrlægerapporter. Naturstyrelsen vil i samarbejde med Fødevarestyrelsen og relevante eksperter og interessenter udarbejde et forsknings- og erfaringsbaseret overvågningssystem til bedømmelse af dyrenes sundhedsstand, deres huldscore, som styrelsen vil anvende på de udsatte dyr. Og udsatte, det er ikke fordi de er udsatte, men det er fordi de er sat ud. Og så videre og så videre. Der er simpelthen klare retningslinjer for, og som sagt, der er ikke sat for mange dyr ud, og der er græs nok til dem alle sammen. Det har man undersøgt. Men græs er jo ikke græs, vel? Altså græs, nu, hvis du har haft, når man nu har haft hund i nogen 30 år, altså en labrador, den kan også spise græs, men det er jo ikke Toughline, der bor ude på græsplænen, den spiser. Den er jo ude efter en helt bestemt græssort, og derfor så tænker jeg lidt, jeg er stadigvæk imod, at man hegner dyr inde. Ja, men man har selvfølgelig... Og ikke giver dem tilskudsfoder. Ja, altså, men det kommer ikke til at ske sådan, og der, kun i yderste nødstilfælde. Der har sikkert også været nogle fine retningslinjer fra Mols. Men jeg synes, de skal vise, at man har lært af erfaring. Ja, men det ser det ud til. Altså, og de vil etablere mindre frahegninger på 1-3 hektar, som kan åbnes i forbindelse med perioder med særlig fødevaremangel. Det vil sige, hvis de går og græsser og ikke får nok af det græs, som de går og spiser, for de holder øje med deres uld, så bliver der åbnet op, og så kommer de ud på nogle nye græsarealer, hvor de kan græsse af og sådan noget. Så det holder de øje med. Fældning af træer, hvor dyrene vil kunne æde knopper, kviste og bark, bla bla bla. Og etablering af aflastningsarealer uden for Naturnationalparken, hvor man også kan lukke dyrene ud, hvis de altså kommer ind i en situation. Og så står der tilskudsfodring til sidst. Så det er altså noget, man er opmærksom på, at de skal have tilskudsfoder. Det har man jo frasagt sig ude i Nationalpark Mols Bjerge. Det var jo et princip med, de skulle ikke have foder. Vel? Det er der så ikke her, vel? Og så vil jeg godt lige sige, nu skal vi også til at runde den af igen. Men det, der er med nationalparker, det er, at Nationalpark Mols Bjerge, nu for at tage det som et eksempel, der er der jo byer, der er jo Nationalpark Mols Bjerge, den inkluderer jo Æbeltoft og alle mulige andre steder. Og det vil sige, der er stadigvæk skovdrift, der er stadigvæk landbrug, der er stadigvæk alt muligt andet, men det er bare fordi, man vil bevare et smukt område. Naturnationalparkerne,
de bliver kendetegnende ved, at det er der, vi skal prøve at genskabe den vilde natur. Det vil sige, at træerne de skal dø af elle, så skal de fældes, og så skal de være til nytte. Og, vandstande og alt sådan noget, og netop de græssende dyr, er jo netop med til, at de skal græsse ned, sådan at der kan komme de her vilde planter, som vi også så meget mangler i vores natur. Så naturnationalparken, det bliver altså virkelig vild, ukultiveret natur. Det er det, der bliver resultatet af de der naturnationalparker. Og vi bliver jo ligesom, der er kun også at gribe skov indtil videre, og så skal der udpeges nogle flere. Så det bliver altså spændende at se, hvordan det går. Jeg har også læst et sted, at der var flere kommuner, som havde frasagt sig at gå ind i de projekter. Ja, ja. Det har jeg så læst. Ja. Altså, men jeg har da lidt, jeg er også lidt det der med de dyr. For man kan sige, at kronvildet og rådyrene, det er jo vilde dyr. Ja. De der stude. Ja, det er jo stadigvæk en ko, ikke? Jo, altså. Jo, men stude har jo i hundredvis af år, også i vores danske landbrug, altså de har jo også kunne græsse ude i skoven og sådan noget. Det har de altid. Ja, men det har de da. Men, ja. Men altså, så synes jeg da også, at så skal hundene jo bare sættes ud. For det er jo også et vilddyr fra starten af. Og så må vi se, om de kan klare sig. Jeg mener bare, at det er jo dyr, som igennem hundredvis, tusindvis af år, jo er blevet tomgjort. Ja. Ja. Og de har været vant til at få noget specielt føde. De har jo ikke skulle finde føden selv, med mindre, altså, nogle køer bliver lukket ud få måneder om året, og så går de og græsser der, men de kommer jo trods alt også ind og får noget kraftfoder og roer og et eller andet, og der står altid frisk vand. Det er jo dyr, der er vokset op med, at det er sådan, vi lever. Mm. Men de skønner altså, at de her stude godt kan, kan græsse ud hele året. Det så vi jo også ude i Molde. Hvad man opfinder bag ved et skrivebord, ikke? Ja. Noget andet er jo, hvad naturen fortæller dem. Fortæller. Ja. Men det er jo det godt. Det er der, jeg har den sådan lidt. Den har jeg virkelig ambivalent. Ja. Jeg skal nok tage ret tit ned og tjekke de dyr. Det er godt, Lotte. Det er godt, Lotte. Der kommer det altså i snakshow. Ja, det kommer, hvis vi ser en det ko, nøjes, vi eller ikke med. Det er jo simpelthen en udsendelse derudefra, hvis det er sådan, vi finder et dyr, der ikke har det godt. Ja. Ja, og de skal få tæsk, skal de, hvis ikke, at de passer. De bliver hejlet igennem hele medien. Jamen, det gør de. Ja, og vi tager billeder af dem, og vi lægger dem ud med navn og navnsnævnelse. Altså, det er også det, der bekymrer mig, det er, at de der køer der, de har studet. Ja, men det er ikke køer alligevel, det er jo en ko. Altså, det er jo en ko. En ko, det er altså sådan en, der får kalve, ikke også? En stude, det er en han. Ja, altså, men derfor, altså det er jo, og udspringer jo af rasen kvæg, ikke? Jo, det er kvæg, det er altså, så kvæg. Så siger vi, det er kvæg, der går derude. Så siger vi kvæg, ikke? Ja. Eller stude, ja. Men de er jo ikke lært at klare sig selv. Nej. Men det er jo det, de mener, de kan. Hvis de bare har græs nok, så kan stude godt klare sig. Det kan hunde også. Hvornår skal vi så have dem rendende derude? Og hvorfor skal vi ikke have fem ulvefamilier derude? Så kunne de røde lidt op i de dyr, der får det dårligt. Ja, okay, nu kommer du ud af en tangent. Lotte, du har ret. Men jeg forstår godt din bekymring. Mm. Men jeg er helt tryg ved, men jeg er også så naiv selvfølgelig, det har jeg altid været, men jeg har tiltro til, at Naturstyrelsen har styr på den her naturnationalpark, og de holder øje med dyrene. Det er jo ikke så stort et område som nationalpark. Og det kommer de nemlig til at vise. Og først og fremmest, så er det sådan, at vi får et stykke natur. Vi har brug for at hjælpe naturen. Vi har brug for at få lidt mere vild natur hjemme. For det har Danmark bare brug for. Og over 60% af vores land er altså dækket af landbrugsjord. Vi er nødt til at hjælpe den natur lidt. Og det prøver man så på her med en naturnationalpark. Og det synes jeg i hvert fald som udgangspunkt, man godt kunne tage at være lidt positiv overfor. Og så kan man slå dem over i hovedet, hvis det går galt. Vi er også positive. Altså, det er dejligt at vide, at Fussingø bliver bevaret som et rekreativt område, og det der er det. Virkelig mange mennesker, der benytter sig af det, og ja. Det er et dejligt sted. Men hundeskoven bliver flyttet. Det skal hundeejer altså, bare lige vide. Når der men, kan være vilde dyr derude, så kan der være hunde. Ja, men det er jo netop fordi, man vil give vildtet mere ro, sådan at de ikke bliver stresset og sådan noget, så derfor kan det ikke nytte noget, der ligger en hundeskov midt i at der skal være alle de her dyr. Nej, altså der man jo også sige, de der situationer, der har været ude på Mols, i hvert fald et par stykker af dem, ja, det er jo, når folk har haft hunde med. Ja, det er nemlig hunde, der har været. Måske skulle man tænke sig om. Ja, altså det, jeg tænker om, det vil ikke gøre noget. Nej, det er helt sikkert. Fordi jeg kunne aldrig drømme om at tage en hund med ind til sådan nogle køer. Nej,
Nej, det var vist også noget med, at i hvert fald i et af tilfældene, der slap den løs. Den var vist nok i snor, men den sled sig ud af halsbåndet eller selen, eller hvad det var. Og så begyndte den at jagte, og så går det jo galt. Ikke? Også, fordi så har man jo skabt en forfærdelig situation. Ja. Men skal vi ikke bare sige, at vi ser frem til den her naturnationalpark med spænding? Jeg glæder mig i hvert fald til at se, hvad der sker. Ja, lige nu. Så. Ja. Men Lene, du har også et emne med, vi lige skal vende, og det synes jeg lige, du skal fortælle os om. Så. Ja, der er noget, der undrer mig, og man skal jo som menneske undre sig. Det skal man, det er godt at undre sig. Det undrer mig, at Randers har så dårligt et rygte, kald det hvad du vil. Mm. Jeg har selvfølgelig hørt det. Der er også mange stand-upper, der nyder at bringe Randers ind i en morsom sammenhæng. Ja, det er jo det. Men så var jeg på arbejde forleden aften med to unge mænd, som var tilflyttere til Randers. Og så siger den ene til mig, hvordan har du det med, at Randers det er sådan en dårlig by at bo i? Det er jo helt sådan. Dårlig by? Ja, men altså, der var jo masser af kriminalitet og alt muligt. Så siger jeg, jeg tror ikke, der er mere kriminalitet i Randers, end der er i alle andre byer. Og jeg mærker jo ikke til det. Mm. Ja, men om jeg ikke kunne huske ham, der blev skudt nede ved regnskoven. Jo, det kan jeg godt, siger jeg, og det er ganske forfærdeligt. Mm. Men det er jo nogle år siden, og selvfølgelig bliver der også slået mennesker ihjel i Randers. Men det, der undrer mig, det er, jeg er født og opvokset i Randers, og jeg har ikke oplevet. Jeg oplever simpelthen ikke det, folk siger. Altså der kommer udefra. Nej. Jeg synes, der er stille og fredeligt. Ah, men har du været i Storgade? Ja, det har jeg. Der er jeg jo nærmest vokset op. Nu ved jeg godt, det er jo en anden tid. Ja, det var jo nogle år siden. Men det var da dengang, de forskellige rockerklubber, de opstod. Det var dengang, vi havde rockerklubber. Vi havde mange. Og der var jo heller ikke ballade. Men tiden er jo anderledes, og der kommer jo nogle våben ind og alt sådan noget. Men at Randers på nogen måde skulle være værre end andre. Nej. Og så hader jeg efterhånden navnet eller produktet Mokai. Ja. Jamen stop nu. Det er godt nok også blevet forbundet. Ved du hvad, jeg tror Randers faktisk aldrig, jeg har smagt det. Har du aldrig fået en Mokai? Ikke, så har jeg ikke været bevidst om den. Og jeg har da godt nok smagt det. Jeg har smagt det en enkelt. Og Crocs og sådan noget. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Det ved jeg heller ikke, hvad. Hvad er det? Det er noget, man har på fødderen. Nå, dem. Det er de der plastiktøfler. Nej, det er dem. Er dem, vi er kendt for, Lotte. Dem huller. Ja, det er huller. Ja, der er jeg tror ikke, det er dem. Jo, det er det dem. Er det dem, de mener? Nå, altså, vi får lige at vide. Nu har jeg lige set, at det er virkelig inde. Fordi jeg har lige fået det nye blad af Eurowoman. Og der bruger man sådan nogle Crocs til det helt fine Gucci-tøj og sådan noget. Nej, i plastik. Jamen hold da op, så er vi pludselig hippe i Randers. Så består verden ikke længere, for der findes ikke noget, der er grimmere. Nej, det er men ikke en tilbage til det med rygtet. Ja, det undrer mig virkelig. Jeg forstår det ikke. For mange år siden snakkede jeg med en journalist fra Ekstra Bladet. Jeg tror så, det var andre ting, han var ude efter, men vi fik da en god snak. Og han siger, jamen altså, Randers, det er simpelthen sådan en forbryderby. Så siger jeg, ved du hvad, det er godt nok mærkeligt, jeg møder ikke nogen af dem. Nej, hvor er de henne? Jamen det, altså, vi ved det godt, vi har en rockerborg herinde, ikke også? Og de holder fester engang. Ja, det gjorde de i går, og der er også altså, politiet jo på den. Det, så kommer de rundt. Ikke, med, så der ikke sker dem noget. Jamen, det er da vældig godt. Yeah. Men de gør jo ikke, altså. Ja. Prøv lige at høre, jeg kører rundt om aftenen i hjemmeplejen. Det gør du. Og vel bliver jeg da også småk op til en gang imellem af nogle et eller andet utilpassede nogle unge. Og jeg siger ikke, at det var nogen fra et andet land, fordi det er faktisk slet ikke dem, der er værst. Men jeg er ikke blevet overfaldet. Nej. Har det løgn? Det har jeg faktisk. En enkelt gang. Eller kommunebilen blev. Og det var danskere.
Nå, ja. Nu kommer der jo lidt... jeg kan godt høre, at jeg er målløs. Jeg er målløs over, at Randers har fået et rygte i hele landet om, at det er da i hvert fald en værre by. Men de her to unge mænd, altså, var det, der, var det virkelig deres billede af Randers? Ja. Der med, at det, det, eller havde de ikke mere nuanceret? Altså, havde de ikke lagt mærke til nogle gode ting ved Randers? Eller, altså, det snakkede I måske ikke så meget om. Nej. Nej. Det var mere, men det er jo også, hvad de har hørt, for de har ikke selv oplevet noget. Nej, det kommer, der vel, kommer vi så lige til det. Men det er jo, hvad selv... de havde hørt. Ja, og inden har, vi flyttede hertil. Gud, men der hvem? Sker der mig. Der, den ene sagde endda, Anders, er det ligesom sådan noget Nørrebro op i København? Nej, det er meget værre. Det sagde jeg bare. Nej. Nej, det er det ikke. Ikke. Vel? Og det gør mig egentlig ondt. Det gør mig ondt, at Randers har sådan en rygte. Man bliver ked af det på sin bys vegne, ikke også? Fordi jeg synes, Randers er en skøn by. Det synes jeg godt nok også. Ja. Lotte, hvad synes du? Jamen, jeg synes sandelig også, Randers er en god by, og det har jo været min by altid. Ja. Og altså, jeg kan kun tilslutte mig det. Lene siger, at jeg kender ikke til det der forbrydermiljø, som der bliver, og Randers har rygte på. Nej, og, nej. Altså, jeg ved godt, der var lige en overgang, hvor at der var et eller andet noget rockerband og sådan noget. Det havde vi jo. Det var dengang, vi lavede lokal tv. Der var der jo sådan lidt... Der var lidt... Der var lidt Altså, Randers har der aldrig nogensinde været værre end alle andre byer. Altså, hvorfor det lige har ramt Randers så voldsomt? Nej, det ved jeg heller ikke. Altså, jeg tror, det var noget med de rockerbander der, som vi havde en del af, og der tror jeg faktisk, der kom noget af det dårlige rygte eller ry, det opstod dengang, ikke? Men ellers kan jeg ikke rigtig se, hvad der skulle bringe Randers til at være en mere kriminel eller mere farlig by end andre byer på sammenlignelige størrelser. Det er helt ude i hampen, altså jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Fordi jeg synes jo ikke, altså... ligesom man hører om Brabrand ude i Aarhus og nogle områder i Voldsmose og Vestegnen i København. Altså, jeg ved ikke, om det er mig, der er naiv, men vi går da ikke og siger Jennum Parken. Nej. Eller Vangdalen, eller hvad det nu er. Jeg føler ikke, at vi har nogle områder, der er nogen, der er mere socialt belastet end andre, men det vil der jo være med de der store boligområder. Ja. Men at der skulle være mere ballade, det føler jeg ikke. Nej, og det er faktisk også sådan nogle gange, når man ligesom er i området og, sådan, og mærker det. Jeg kender da også nogle fyre, han er simpelthen så glad for at bo i Voldsmose, fordi at han oplever der ikke noget dårligt. Synes, at folk kommer i den anden ved på en god måde. Ja. Sådan noget. Det er noget forfærdeligt noget, det der med rygtespredning. Og der kan man sige, Randers, jeg synes simpelthen ikke, Randers fortjener. Altså, jeg har aldrig følt nogen former for utryghed. Og jeg har da også vandret rundt ned i store gader om natten, og selv gået hjem til mor op om natten. Ja. Den eneste gang, jeg blev rigtig forskrækket, der mødte jeg en fuld mand, men han blev så forskrækket selv, så han var nær væltet helt rundt. Så det var to spøgelser på nattevandringen, der mødte hinanden. Ja. Vi blev vist lige bange. Ellers har jeg aldrig mødt noget. Jeg har da aldrig set en rocker, der har truet mig. Jeg har aldrig blevet truet med noget nede i byen. Nej. Men må ikke også... Nej, det er jeg nu heller ikke. Altså, det, overhovedet. Nej, jeg går da snilt på vejen. Altså, jeg tænker da ikke over, om jeg går ude om aftenen. Altså, hvis jeg skal til noget, skal jeg til noget. Ja. Og så går jeg op til biograf, eller hvad jeg nu skal til, eller værket, eller... Og der er ikke, jeg er da aldrig utryg. Altså, ved du hvad? Altså, det er jeg jo heller ikke, og det kan jeg selvfølgelig heller ikke være i kraft af mit arbejde, fordi vi kommer jo i nogle områder. De er ikke så hyggelige, vel? Nej, det er de ikke altid, vel? Mm. Altså, og nogle gange skal vi ind i baggårde, fordi opgangen ligger derinde. Men jeg er ikke på nogen måde bange. Der er aldrig sket mig noget de steder. Mm. Aldrig. Nej. Så jeg har bare sådan... Hvad skal vi gøre? Jamen, det sidder jeg også lige og tænker. Jeg sidder også og tænker det. Altså, det der... Det,
Grunden til, at de der rygtedannelser og misrygte, det opstår, det tror jeg, det har noget at gøre med, at vi mennesker, vi er så hurtige til at konkludere, at nu er der lige, men så er det bare sådan. Ja. Og nu er der lige en, der er blevet slået ihjel. Nå, jamen, så får man bare lige et stempel, ikke? Mm. Altså, det hører man jo ikke om med Kolding og Horsens på samme måde, for eksempel, eller Esbjerg, vel? Mm. Men der har åbenbart lige været et eller andet med, at det var Randers, der skulle i skudlinjen, fordi der lige måske i nogle år var nogle grupperinger i Randers, som virkelig skabte overskrifter på landsbasis. Ikke? Og det er jo det, folk de lægger mærke til. De lægger mærke til overskrifterne, men de dykker ikke ned i materien og finder ud af, hvad der er. De mennesker, der er i de grupper, de er jo folkepensionister i dag. Ja, ja. Ja, de går med rollator. Ja, lige før, ikke? Når de skal have rockermøde, så skal de først lige finde ud af, om de kan... Så kommer Kronjyllandsbus. Og så skal de alle have rollatorer ind i den der, for at komme afsted til fest. Altså i København, der opstod de vilde engle, ikke? Jo, ja. Altså, der var også bullshit. Og der bullshit. Var der også børne, eller det der ungdomshuse, der var der også en del... ballade, men det er der dæmpet igen, eller vi hører der ikke noget til det i medierne. Nej, det er nemlig det. Men altså, jeg tror bare, at folk er så hurtige til at dømme, og det er vi jo også i mange andre relationer, synes jeg, så er vi hurtige til at dømme andre mennesker eller andre byer. Mm. Og jeg tror, det er det, der er Randers' ulykke, det var, at da vi lige blev kædet, lige en kort årrække blev vi kædet op med de her rockere, og noget, der blev skudt og noget. Og så hænger det altså ved. Altså, det er jo ligesom det der med, at man siger, at et firma, der får en dårlig omtale, eller så, det tager så lang tid at komme af med det igen. Ikke? Også er der først lige plantet et eller andet med, at det firma der, det skal I ikke handle med, eller dem kan man I ikke stole på. Bare det at få genoprettet et ryg. Og sådan er det også med byer. Det er derfor, Randers virkelig sådan kæmper. Men det, jeg godt kunne tænke mig med Randers, det var, at vi simpelthen bare sagde, til hest med alle jer andre, ikke også? Randers er kraftedeme god nok, som den er, ikke også? Og I skal overhovedet ikke komme og fortælle os, hvordan vi skal bo her i Randers. Vi har en fantastisk by, og hvis vi bare på en eller anden måde kunne ryste den tale den op. Jeg kunne tale den op, og så kunne sige, ved I hvad, vi er da egentlig ligeglade med, hvad I mener. Vi har det pisse godt, og I kan komme og besøge os, og så kan I finde ud af det, ikke også? Altså, jeg tænker også lidt nu, der var en gang, jeg læste noget erhvervsøkonomi. Nå, for sagen, Lotte, du er simpelthen så klog. Hvad, der var det der med, at der skal faktisk 17 gode oplevelser til at opveje en dårlig. Ja, og det er sådan en forretningsstrategi. Der tror jeg også, Randers nogle gange, den er ikke god til at profilere sig. Den er ikke god til at fortælle sådan, prøv lige at se, hvor gode vi er. Det er sådan nogle ganske få projekter, vi sådan... kom til Randers. Vi er gode til at profilere vores juleby, men vi er nok ikke gode nok. Vi har nok ikke været gode nok. Vi er, vi er sådan lidt for, nu skal vi ikke tro, vi er noget. Og så sidder vi der, det er det. Så ligger vi under for det. Så ligger vi sådan lidt underdrejet. Og nu kommer der juleby, vil jeg lige sige, inde på Østervold i år. De er ved at bygge sådan nogle huse, og så bliver det sådan rigtigt, du ved, eller dengang vi var på tur til Hamburg, Lübeck og Gosser og Hamburg. Ja, sådan en juleby har de tænkt sig at bygge op på Østervold, så det synes jeg faktisk lige, vi skal gøre noget reklame for. Det må vi deltage i. Det synes jeg er en glimrende ting, det der med, at der kommer at Østervold, nu lige vi snakker Østervold igen, bliver brugt til noget. Det har jeg efterlyst år efter år, den der tomme plads, hvor der ikke sker en skid. Det var lige et lille sidespring. Men jeg tror bare, at vi skal netop lave gode ting i Randers. Vi skal bare hygge os. Vi skal lave nogle fede ting. Hvis vi kunne opfinde nogle gode ting, så tror jeg faktisk, at vi kunne profilere os på det. Men hvad det lige skulle være, det ved jeg simpelthen ikke. Når jeg nu ikke føler... Ja, at der er noget galt. At der er noget galt. Hvorfor skulle du så begynde at lave om på noget? Jamen nu ham der, min sødeste ung mand, trækker et mor, og det var ganske forfærdeligt, på en mand, der skete i 18. Ja. Og det viser sig, at dem, der gjorde det, de kom fra en anden store by. Ja. Plus, det er sgu da ærgerligt, at det så foregår i Randers. Det er godt nok træls, at det er lige, de lige vælger Randers. Det er største attraktion. Ja, men ikke at dermed sagt, at der ikke har været sket mor i Randers, for det ved vi jo alle sammen. Ja, det ved vi. Det er så forfærdeligt. Og det, men det foregår jo alle steder. Ja, altså bare den kuldede greve, der blev slået ihjel, og Niels Ebbesen, det var også en forfærdelig ting. Ja, men det var det. Vi skal meget langt tilbage, for at vi ikke har mor. Ja, det må vi have haft. Ja, og Eva, nu skal vi sige farvel igen. Ja, vi er nået dertil, hvor at vi er simpelthen ved at sige farvel og tak for i aften. Tak fordi I så med endnu en gang, og på gensyn i den første tirsdag i november måned. Hej hej. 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 Og nu skal vi spise. Ja, vi skal have flæk.